Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal køre den sidste turneringsholdmatch i år i Holsted. Glæder mig sindssygt meget til. Vi har sikret sølvmedaljen, så vi skal bare ned og have det sjovt og hygge os, så det bliver pisse godt. Og følge med og se alle de syge ting, jeg render og laver. Hit nummer 2, bane 4, Kalle Grive. Grive. Hit 3, bane 2, der er Mikkel Salamonsen. Hit 4, bane 4, det er Mads Nåleskov. Nåleskov? Er det på bane 4? Oh, søjadrik. Har du søjadrik i dag? Nå, fælde. Hans bokser skal tage sig. Vi tager ned til at drink som soja drink. Best you can do is say fra hylde. Soja. Jeg kører ikke efter unødig på. Vi skal alle fire herfra. Og vi kan ikke holde som holdt ro. Så vi skal stadig efter unødig point. Hvad siger du? Ja, vi kører ikke efter unødig point. Nej, vi kører ikke for at score point. Nej. Den gamle har sagt, at vi skal køre i snor. Vi skal ikke tage chancer, der er dumme. Nej, den gamle har sagt, at vi skal køre i snor. Ja, det må I også godt. Jeg vil gerne gøre det 3 gange. Vi skal smadre dem. Nej, de andre ikke ved. Det er hemmelig taktik, vi laver. Pray for promise. Det er ikke det, I noget om. De ved det ikke. De ved det bare ikke. Vi skal smadre dem. Jamen, de kører bare nuller. Som man siger i Rusland. Good luck. Du har bare set den lag, nå. Sådan. Ja, da. Klasse. Jeg bliver lige nødt til at sige til alle seerne. Vi kører for at score point, ikke, Thomas? Nej! Nej! Ja, vi kan det gode her. Her nede under. Nede under her. Er det en taste? Er det en taste-test? Ja. Okay. Der er det vist, hvad fanden er det der? 7 jord. Det er jo meget. Ja, men der er nok. Til alle? Ja, ja. Det kan godt være, og så bestiller man flere, hvis der ikke er nok. Men der er nok til os alle sammen i dag. Også holde. Sådan, mand! Det er også derfor, ja. Så plejer jeg at være ude. Fedt. Det er jo så det holdet leder. Vi får på 2 ekstra. Fuck holdet, jeg skal have med dem. Men jeg vil gerne have de 2. Hvad skal vi så, når vi har vundet? Skal vi så ned og have tarteletter igen, Thomas? Tarteletter? Skulle du ikke tage, der var? Det man kan også få tarteletter. Tarteletter i light. Light dressing. Det var med kalkun i stedet for. Det sætter sig. Det ikke. Det sætter sig af det. Hvor skal vi have økologisk og light tarteletter? Og så pæs i magt. Det sætter sig ikke. Og knokkekugler. Knokkekugler. Jeg elsker knokkekugler. Sådan, kom i mig. Os. Det vi gør, det er, at vi tager ned på Centrumgrillen. Vi holder jo bare en kæmpe fest, der. Vi går ned og holder fest i en triangel. Er der nogle guldkorn omkring gearing? Ja, yeah, 58, tænker jeg. 58? Ej, det er jo... Det er 48? Det. Ja, ja. 49? Ja. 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 Det er så en lang cykel. Snyder lidt, der er en lille smule. Det er nemlig mere træning, det ligner. Det er jo fandme pakket godt. Ja. Kan vi lave en selfie-blog med den der? Selfie? Ja, hvor vi lige... For os alle sammen med. Ja, selv. Kan det strække ud til stangen? Jeg har en del af Og det bliver jo ved. Kan den blive ved? Kan den ikke? Er det sådan, er det en til en størrelsen fra ham selv? Eller? Skal vi se? Skal lige måle. Er det kommet så langt ind? Der var lige over stregen, den der. Nej. Det er bare det. Det er bare en bank her, det der. Hey Thomas, der er ingen pattesutter i dag. Nej, prøv at høre. Ingen pattesutter i dag. Det er Steffen Brandt. Ja. Det er ikke ligesom at være i Esbjerg, det her. Der er fandme pattesutter. Der er pattesutter på anlægget. Og udspring i din fisse, altså. Hvad er det? Nej, hovedspring i din fisse. Der er hovedspring. Der er udspring. Nå, så vi har aldrig færdigt det der udspring, det der voldsomme hopser ind i. Det må da gå ondt på. Ej, det er hovedspring ind i fisten. Så heller fist. Hun er det over og under, eller hvad er det så? Det er dimension. Jeg tror ikke, du skal, vise din kone den her blok her, der kommer. Så er du min
bare se ud på byen, bare for. Hvad er det så, du fik? Glæde to år så det er så sat. Det kan ikke gå og filme, når de to. Nej, nej, og hæng nu der kortere end fanden, mand. Hallo. Velkommen til den nye blog. Hallo. Og så stoppet. Så stoppet. Nå, så er jeg det. Ej, det er ærgerligt, Stefan, han ikke også er her. Ej, det havde været godt. Ja. Shout-out. Shout-out. Ja, ja, shout-out til Stephen P. Vi tænker på dig til det her wedding her. Nå, nu har jeg været ude sammen med holdet ude på banen og set den. Ser rigtig fint ud. Ser ud til at kunne blive noget godt race. Så nu skal jeg bare varme og klæde om. Jeg kan høre, at de er ved at varme op om bagved, så følg med. Sindssygt første hit, mand. Går forbi to. Det var en lidt dårlig start. Ja, så følg med. Og Mikk, du skal ud på bane 1. Jeg tager en hilser. Yeah.
det der. Har du også set, man begynder at hoppe lidt mere? Ja, det er begyndt at blive lidt smule ud her. Ja, ja, det går. Godt kørt. En hit sejr. Loco! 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 Jeg kører sådan med 3 point. Pisse fedt. Thank you.
Nå, folk, som I nok kunne se, så var jeg involveret i et styrt. To, der kører sammen, rammer lige ud af mig i siden, hvor jeg så rammer lige ind i et luftfodhegn. For at skulle lige slå luften ud, blev jeg lige nødt til at ligge lige i nogle minutter. For hjælp til at komme op af samaritterne og nogle af holdkammeraterne, og kommer faktisk op og går selv ind til Ryttergården, selvom jeg har stærke smerter. Men vælger at sætte mig op på cyklen igen og prøve at køre ud til omstarten. Men resulterer i, at jeg faktisk må køre ind på inderbanen og udgå hittet på grund af alt for mange smerter. Får slæbt mig ind i Ryttergården igen, og i takt med, at adrenalin forsvinder, så begynder jeg at få mere og mere ondt, og kan til sidst ikke rigtig bevæge mig heller. Så der kommer en ambulance og henter mig. Bliver kørt til Esbjerg Hospital. Ja, jeg får taget nogle røntgenbilleder og noget. Det jeg har fået, det er, jeg har fået en lettere forstuet ankel, en lettere forstuet tommeltot, et hårdt slag i ryg og nak, kæmpe blodindsamling i min ene læg, nogle bøjet ribben, og en rimelig alvorlig hjernerystelse. Så lægerne har sagt, at jeg nok skal regne med at være ude i en del uger nu her. Så ikke den fedeste afslutning, men tak til alle dem, der har sendt en besked eller ringet til mig. Det er jeg sgu super glad for, det varmer. Og så tak til Thomas, Ingeborg og Oliver for at komme og besøge mig på hospitalet. Det var jeg glad for, fordi hold kæft, det var trist at ligge der. Ja. Og så jeg tror jeg bare, jeg vil slutte videoen af her, så husk at gå ned og abonnere og klik på kokken og give den et like. Indtil vi ses næste gang. Vi ses. Ej.